Velkommen til Frigear. Det er din podcast om biler og livet som bilist. Mit navn det er Aske Kjær. Og jeg hedder Carsten Emke. Og i dag, der er det anden påskedag. Ikke så heldig som i går, men dog stadigvæk anden påskedag. Det kunne jeg, men også var heldig, og man lige skulle have en lille påskebajer og eller en fin sodavand. En fin sodavand. Det er godt, du lige får alle med. Jeg tænkte mere på, om du skulle til at sige, at man også lige kunne få sådan en snaps. Bevares. Og du skulle fortsætte at være den gamle af os to. Jeg skulle være ung og progressiv. Sådan kan det gå. Jeg fik snaps her forleden weekend, og jeg har ikke brug for snaps igen lige i forløbet. Nej, men sådan har jeg det også. Det er sådan en, hvor man, det er sådan ligesom en ekskæreste, man vender tilbage til, og sådan kommer i tanke om, når der var en grund til at give. Ja. Nå, vi har alle sammen været der. Don't drink and drive. Ikke noget med at køre bil, når man har drukket snaps. Nej, men man kan godt snakke om biler, når man har drukket snaps. Ikke at vi har drukket snaps nu. Nå, men vi skal vende lidt forskellige bilernes verden, fordi det er første pugen, hvor vi taler om livet som bilist. Sidste pugen. Vi skal tale om en såkaldt dueltest. Vi har målt to biler head-to-head. En MG EHS og en Ford Kuga, som er sådan to plug-in hybrid SUV'er. Meget populært. Som bliver sat op mod hinanden. Ja, det er populært. Så skal vi tale lidt om en ny Citroën C3, der er kommet faceliftet. C3, yes. Der er kommet. En askebil. En askebil, det er sådan en, jeg har. Og så har vi til sidst en nyhed om, at der er kommet træk på en mikrobil. En af de få mikrobiler, der er tilbage i klassen, som der stadigvæk er en producent, der sådan tror på. Helt ægte. Og hvad for en det er? Ja, du må vente og høre. Lige præcis. Så på den måde så er du blevet holdt i ilden, og nu er vi sikre på, at du her også er færdig, hvis du gerne vil høre, hvad for en det er. Haha. Nå, de første, vi skal snakke om, det er den her MG EHS og Ford Kuga. Kan du lige give mig verdens hurtigste brief på, Carsten? Hvad er det her to for nogle biler? Du var selv helt inde på den korte udgave af det. Det er store SUV'er, hvor det er, du har noget plug-in hybrid teknologi, det vil sige, at du både har en benzinmotor, og så har du også et lidt større batteri, hvor det er, at man kan oplade det, og så kan man køre på strøm over kortere distancer. Ja. Mere eller mindre skal så vise sig i det her tilfælde. Ja, fordi hvad er, hvis vi måler dem sådan lidt op mod hinanden. Ford Kuga har jo været en kontroversiel bil som plug-in hybrid, tror jeg godt, vi kan afsløre. Den kom ud til spotpris, var et kæmpe godt køb. Vi har selv rost den højt, lige da vi havde den ind til test. Yes. I sin tid, i denne podcast for øvrigt også. Så var det så, man fandt ud af, at der var noget med batterierne, som var noget rigtig skidt. Det var ikke så godt. Og der var en hel masse ballade med det, og nogle folk, der har fået skiftet nogle batterier, og man måtte ikke lade den op og brænde og bål, bogstaveligt talt. Men nu er det blevet efterhånden blevet fikset. Ja, og derfor så er det faktisk den første bil, vi har fået til test, efter at de ligesom har fået skiftet batterierne ud. Og også, jeg ved, det er jo sådan lidt, det kører lidt i perioder, hvornår folk har fået det skiftet batteri og sådan nogle ting. Men det kan man også, det har vi også skrevet om på vores hjemmeside. Ja. Men lige i det her tilfælde, den er top-tunet og klar til at køre. Og vi havde ingen problemer med at lade den, eller der var heller ikke brand i hverken bil eller batteri for den sags skyld. Ja, og for bare lige at opsummere, så den ene af dem, det er en, der hedder MG EHS Luxury. Den kan køre 52 km på strøm, ifølge WLTP-måden. Og så koster den 290.000 danske kroner. Den anden, det er en Ford Kuga. Plug-in hybrid også. ST-Line-modellen. Den kan køre 56 km på strøm, ifølge WLTP-normen. Og så koster den 324.000 kroner. Ja, og det er sådan cirka 35.000 kroner mere. Og så tænker man, så er økonomibattlen overstået lige der. Men det viser sig faktisk, at den er lidt mere økonomisk, både når du kører skal man sige, på benzin, men i realiteten også faktisk i værditab. Og når vi laver sådan et samlet bilbudget, så viste det sig faktisk, at det var billigere at have Ford'en over en femårig periode end MG'en, med de værditabsprocenter, vi har stillet til rådighed fra bilpriser.dk. Så det er det bedste bud i øjeblikket. Og man kan godt forstå, at Kugaen ligger lidt bedre til sådan rent værditabsmæssigt, fordi den var jo... Altså, på trods af, at den jo mest af alt var tilbagekaldt sidste år, eller ikke var lanceret, så nåede den stadig at være Danmarks tredje mest indregistrerede bil i 2020. Og det er altså ret imponerende, når man kun var på markedet reelt i sådan 4-5 måneder, ikke? Der blev flyttet en absurd stor mængde af dem i en periode. Helt vildt mange, der blev indregistreret. Så, ja. Hvad, hvis vi starter med MG'eren, hvad er det, den er god til? Altså, hvad er den bedre til end Kugaen? Hvad kan den? Jamen, den har jo en lidt lavere intropris. Altså, og ikke mindst, så er der også sat en masse krydser i. Jeg plejer at kalde det lidt Mitsubishi-krydser. Nu er Mitsubishi så kommet tilbage på markedet, så kan man måske ikke sådan tale helt så hårdt om den på den måde, men Mitsubishi-krydser i min verden, det er biler, hvor det er, at når du sidder og kigger på udstyrslisten, så er det hele der, men det er ikke alt sammen, der føles lige lækkert. Mm. Eller lige gennemtænkt for den sags skyld. Og det kommer man også tilbage til. Og så har den 7-års garanti. Så det er jo ret imponerende. Ja. Hvad er der med den bil, som måske er mindre imponerende? Jamen det mest irriterende, synes jeg i hvert fald, det er, at selvom den har en ret kraftig motor, den har op til 258 hester, det er jo altså virkelig, altså der jeg tror, den pæneste udgave er, det er, der er fully fire mod, tror jeg nok. Mm. Jeg kan ikke rigtig, den er faktisk rigtig hurtig. Og, men
benzinmotoren starter bare hele tiden. Da vi var ude og lave forbrugsmåling på den, der kom vi op på 67 km strømkørsel, men 10 gange startede motoren undervejs. Så, og den lader jo lige lidt, mens motoren tænder, ikke? Så jeg tror, vi har noteret til 57 km strømkørsel, ikke? Men det er jo, i realiteten er det måske det er lidt smule lavere end det. Altså, og det er lidt det der med, hvis du gerne vil have bilen for at køre, uden at du har motoren tændt hele tiden, jamen, så er det altså ikke en MG, du skal vælge. Nej. Hvad med Ford Kuga? Hvad er den god til? Kugaen, den er, altså, begge to er ret store biler. Mm. Men Kugaen har bare rigtig, rigtig meget plads på bagsædet. Altså, det er virkelig en rigtig familievenlig bil på den konto. Og så har den også faktisk en ret fin motor. Den er lidt smule mindre kraftig. Men elmotordelen har 110 heste. Og det viser sig, det har vi set i flere biler, det fungerer egentlig meget godt, når det ligger deromkring, fordi det så fungerer rigtig godt sådan til hverdagskørsel. Mm. Og så hvis du virkelig har brug for noget at komme afstedagtigt, så kan den så levere 225 heste, inklusiv den energi, der kommer fra benzinmotoren. Så det er en rigtig god pakke, fordi det er godt samspil i en, det man kalder en CVT-gearkasse, altså en million-gearkasse, som vi normalt har sådan gået og drillet lidt i nogle andre biler. Men det fungerer faktisk rigtig godt her i Kugaen. Ja, og kan den så køre rent på strøm? Det kan den sådan for det meste. Men der er nogle enkelte tilfælde, hvor det er, at den ikke kan. Altså, der er sådan en masse noget med, at motoren skal tændes en gang imellem, fordi den skal smøres og alt muligt andet. Mm. Men derudover så har den også det med, at den kan sådan, den har sådan en, at den kan varme kabinen noget, men ikke ekstremt meget. Og vi starter alle vores målinger inden fra vores kælder, hvor det er, at hele bilen er op på mellem, ja, det er mellem 17 og 19 grader, sådan afhængig af, hvornår det er på året. Men det er sådan en rimelig stabil temperatur. Og når man kommer ud med sådan en kabine, så kan vi jo godt nå at køre alene på strøm. Men hvis du starter, hvor bilen står udenfor i frostgrader, så starter benzinmotoren også. Okay. Så, men vi kørte i øvrigt 53 km på strøm alene, og det er altså ret pænt. Ja. Den lover, som sagt, 56, ikke? Så flot. Ja. Hvad er mindre imponerende? Nu snakker du selv om det der med, at den ikke kan varme, hvis det er sådan rigtig koldt, men er der andet, som er sådan lidt et problem? Eller ikke et problem, men trækker ned? Altså, jeg synes, generelt set har den jo ret meget udstyr, og dem der hedder ST-Line, er ligesom deres sportslige udgave, og der er nogle fine detaljer i kabinen og sådan noget, men den har for eksempel ikke adaptiv fartpilot eller blindvinkelalarm. Det er sådan en pakke, man skal købe til 25.000, og det vil sige, den bør man nok vælge, ikke? Også fordi, at en bil af den her størrelse og kaliber fortjener ligesom at have den her, skal man sige, den adaptiv fartpilot, ikke mindst. Og så er der kun 3-års garanti. Undskyld, der er ikke 3-års garanti. Der er kun 2-års garanti på bilen. Og i hvert fald slet ikke 7-års garanti, hvis det er det, vi sammenligner med i forhold til MG'eren. Ja. Så hvordan ender det med at få, altså, hvor mange stjerner får de to biler henholdsvis? Jamen, MG'eren, den ender på en 4 styks. Og Forden, den hiver lige en ekstra stjerne hjem. Lidt på økonomi, men især også på det her med oplevelsen, når du kører på strøm. Altså, at du rent faktisk kan køre på strøm. Mm. Og man må gå ud fra, når folk de vælger en plug-in hybrid, er det også for at få lidt en elektrisk bil, hvis man kan sige på den måde. Ja, og det er ud af 6 stjerner, for øvrigt. Bare lige for at bringe det helt på plads. Ja, det var heldigvis ikke ud af 100, fordi så var de lidt presset. Så. Derudover, Aske, så vil jeg næsten sige, så er det min tur til at stille spørgsmål. En Citroën C3, hvad er det for en bil? Jamen, det er jo det man så fint kalder en B-segment bil. En minibil. Sådan i familie med Peugeot 208. Som er nok den mest almindelige i den klasse, tror jeg, efterhånden. Sådan lidt mindre end en Polo. Som er, de er de to mest solgte biler, ja. Både C3 og 208, og kører mega hårdt på med kampagner. Og den her, det er også en kampagnemodel. Ja, det er en kampagnemodel, vi har været inde at teste. Det er en, der hedder Shine, som har 1,2 liters motoren PureTech, kører på benzin, 18,2 km på literen, og så koster den 140.000, som er mere eller mindre det samme, som før de nye afgifter. Det er lidt det samme. Ja, også fordi så kommer der lidt udstyr på den ene eller anden måde. Ja. For eksempel har den jo, den har faktisk nødbremse på, den her udgave. Ja. Og det er ikke alle til træer, der har. Det er lidt minus, synes jeg. Det har du heller ikke i din, men? Jo, jeg har nødbremse i min. Du har faktisk nødbremse i? Ja. Godt, der er rigtig mange kampagnemodeller, og det er sådan lidt en jungle, fordi at de også hele tiden laver dem om. Så der kommer hele tiden en ny, og så er der en anden kampagnemodel, og så man skal lige være vaks for havelån. Det jeg vil sige, det var lige før, det var sådan, at den nåede at ændre prisliste 2 gange, mens fra vi fik bilen ind, til vi skulle skrive den, og til vi nåede at skulle udgive den. Altså, det går virkelig stærkt i Citroën-land. Ja. Så der skal man man skal virkelig se sig for, hvis man handler i hvert fald. Og der er kommet lidt nyt i faceliften her. Der er kommet noget LED-lygter foran, som altså ikke bare kørelyset, men også nærlyset er blevet LED. Så er der kommet nogle nye sæder.
Så er der kommet sådan et træpanelering-agtigt også inde i kabinen. Det har jeg heller ikke. Og det er sådan en bil, hvor udstyrslisten også er sådan lidt spøjs, fordi at så, altså på den ene side, jeg har nødbremse i min skængel, så har jeg håndsvingsruder bagtil, så det er sådan lidt, så det er ikke altid... Dyrt, men ikke dyrt. Det er ikke altid, at det hele sådan flugter op og ned, men hvis man kan finde en kampagnemodel, der kan det, man skal bruge den til, og man godt kunne tænke sig i den, og den har nødbremse, så kan man få ret meget bil for pengene. Det er det. Og det er jo lidt ligesom der, altså det er også derfor, de sælger så meget. Man må bare sige, det er også, jeg synes, det er faktisk en ret fin bil at køre i. Altså, det er rimelig god komfort i forhold til bilstørrelsen, og især nu har de jo fået lidt anderledes sæder, men jeg vil sige, det er jo ikke sådan forskel på 1. verdenskrig og 2. verdenskrig, ikke vel? Altså, det er måske en mærkelig sammenligning, men derudover, det var ikke en kæmpe forandring. Altså, man sidder lidt bedre i dem, men ja. 1,2'eren, det er den, der har 86 heste, ikke? I den her variant, som vi har testet, der har den ret præcist, mens jeg lige slår op her, 83 heste. 83 heste. Det er CMC. Ja, nogle 80 heste. Ja, det er ikke med turbo. Nej, men der er også, hvis jeg husker rigtigt, en mindre version af motoren, 68, ja, som er den, jeg har. Og der vil jeg gerne anbefale, at man går op i 1,2'eren. Endnu en årsag til ikke at vælge basismodellen, der formentlig nu nok måske, afhængig af hvordan prislisten er i dag. Ja, den kan have ændret sig, siden vi optog det her. Ja. Den kan ændre sig, mens vi optager det her. Og så vil jeg klart anbefale, at den har lige lidt mere at give af, end om man skal op i fart på vej ned på motorvejen og sådan noget. Kan jeg kaste to nøgletal afsted? Det kan du i hvert fald. Det ene det er, at man må trække 460 kilo. Ja. Det kunne godt være relevant for nogen. Og det andet det er, at vores økonomiberegning siger, at den koster 2,20 kr. Per kilometer, og det er meget lavt. Altså ja. Det er den ende, hvor man siger, så bliver det ikke meget billigere at have bil. Nej. Og det er også derfor, at man kan se, at mange af mikrobilerne de begynder at være lidt presset, fordi her der får du faktisk en bil med Apple CarPlay og med nødbremssystem i, og det kan du ikke få i mange af de andre, og den koster 140.000. Altså det vil sige, på den konto synes jeg virkelig, at man får rigtig meget bil for pengene. Ja, og Apple CarPlay og Android Auto, vil jeg mærke også, kan jeg attestere. Det er der også. Sorry, yes. Ja. Meget vigtigt at sige. Men jeg ville have sagt Android Auto først, men tal jer derude. En meget dyb undskyldning på yderst japansk manier. Der kan jeg faktisk sige, det er faktisk næsten breaking det her. Du har prøvet noget nyt faktisk siden sidst. Ja, det er så det næste. Men jeg kan faktisk sige, at i går, der blev Android Auto officielt lanceret i Danmark. Den 30. Er det marts. Rigtigt? Jeg kom i tanke om det lige nu. Jeg havde ellers glemt det. 30. marts blev det officielt understøttet i Danmark. Det har hele tiden virket, og der er ikke nogen forskel. Men nu er det officielt. Nu er det der. Nu står Danmark på listen. Men det er den derudover, næste ting, så har du faktisk prøvet noget med Android Auto. Og det kan vi måske også lige breake her. Ja. Det var ikke skrevet nogen nyheder, men nej. Altså for dig derude. Vi gør mange ting for dig jo. Ja, det er, at i den nye, det er jo ikke fordi C3'en understøtter det. Gud fædre bevares. Men den nyeste version af Android, Android 11, er jeg lige kommet op på med min telefon. Og den understøtter nu trådløs Android Auto i næsten alle telefoner. Der kommer op på Android. Det er ikke dem alle sammen, for der er noget med, den skal have 5 GHz Wi-Fi, og sådan, der er sådan nogle ting, men næsten men, dem alle sammen. Men ellers? Ja. Og det virker for dig? Og det prøvede jeg, og det virkede fuldstændig fabelagtigt godt. Aske, vi har lavet en ting i starten. En lille teaser. Ja. Et træk på en mikrobil. Hvad er det for en mikrobil at få træk, Carsten? Det ved du godt, så du får lov til at sige det. Det er Hyundai i10. Det er nemlig rigtigt. Det må så kun trække 300 kilo, så det er jo noget mindre end C3. Mm. Det vil sige, at det er 2 voksne mænd, der kan trække, cirka. Okay, hvor meget vejer din definition af voksne mænd? I det her tilfælde 160 kilo. Jeg synes, jeg er meget. Okay, så kan jeg godt sige 3 meget voksne mænd. 300 kilo, det er sådan, hvis man overlæser traileren lidt, så kan man bære 4 af mig da. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja. Ej, jeg har prøvet at strække den lidt for ligesom at gøre det til lidt mindre en del her. Men altså, jeg vil sige, hvis du skal have cykler med, perfekt. Hvis du har en lille havetrailer, så fungerer det også. Jeg kommer med, hvor du skal flytte i den. Skal du flytte grene og sådan noget? Skidesmart. Okay. Du kan eddersparke med ikke flytte mange fliser. Det kan du ikke. Det er ikke her, du begynder at sige, nu lægger vi hele terrassen om, og vi kører selv stenene. Ja, det kan du godt, men du skal forberede dig på at køre mange gange. Ja, det er det. Det gider man ikke. Så, men det koster, man skal så have gjort det, man forbestiller et eller andet system. Mm. Der er sådan nogle pakker, hvor det er, at elektronikken kommer til at passe sammen, og det hele fungerer. Det koster 1.500 kroner, så det er ikke alle biler, der kan have fået det. De skal ligesom have fået den her pakke først. Og bagefter det, så skal man montere et aftalt anhængertræk, og dermed så ryger prisen lidt opad. Og Søren W. Rasmussen, der har skrevet artiklen, han har vurderet det til omkring 10.000 kroner for at få monteret sådan et anhængertræk. Ja. Så det koster lidt, men man kan også, så kan man også trække lidt. Ja, så det skal sige, det skal altså være, at bilen skal købes med den. Det er ikke noget, du kan få eftermonteret. Nej, men der kan du godt være måske heldig, at man skal i hvert fald være opmærksom på det, om den har fået det i forvejen, det her forberedelse til anhængertræk.
Det kan man også se på andre bilmærker, som også laver det med fabriksforberedelse. Det bliver det nødt til nogle steder. Yes. Jeg vil lige sige, at alt det, vi har snakket om i dag, Ford Kuga, jeg lægger også lige, også i forhold til det der med tilbagekaldelsen, hvordan det er foregået. Er det simpelthen Lexus, vi er i gang med nu? Ja. C3, træk på mikrobil, helt pivetøjet. Wow. Det ligger nede i episodebeskrivelsen, det hele til dig. Og så var der unika indholdet i dag. Det var braking på Android Auto. Ja, lige præcis. Og det var simpelthen ikke engang planlagt. Det står ikke i vores manus, kan jeg afsløre. Men jeg kom simpelthen bare lige i tanke om det. Du har lyttet til Frikir. Det er dit frikvarter med biler og livet som bilist. Du må godt give os nogle stjerner eller en anmeldelse i din podcaster. Ja. Hvis du har nogle spørgsmål af en eller anden form til os, så er du velkommen til at maile dem til podcast@fdm.dk. Ja, tak. Og ellers så vil jeg gerne sige tak for denne gang. Vi høres ved. Og god tur derude.